Vi vil gerne lave en video om redoxreaktion med mangan til vores repetition af kemiforsøgene. Formålet ved forsøget det er, at vi skal undersøge pH-værdiens indflydelse på, hvilke manganforbindelser der bliver dannet, når permanganationer og sulfitioner reagerer med hinanden i en redoxreaktion. Først så vil vi fortælle, hvad en redoxreaktion er. Og det er en kemisk reaktion, hvor der helt eller delvis afgives elektroner fra et stof til et andet. For eksempel ved natriumklorid, hvor dannelsen af natriumklorid fra grundstofferne Na og Cl er en redoxreaktion, hvor Na har afgivet en elektron, og Cl har optaget en elektron. En reduktion er en helt eller delvis optagelse af elektroner, og en oxidation er en helt eller delvis afgivelse af elektroner. For eksempel i natriumklorid er Na blevet oxideret, og Cl er blevet reduceret. Og elektroner de kan ikke eksistere alene, så det kan aldrig ske, at det kun er en af tingene, der bliver enten oxideret eller reduceret. Så hvis der er nogen til at afgive en elektron, skal der også være nogen til at optage en. Og et oxidationstal det er til at holde styr på, om stoffer afgiver eller optager elektroner i kemiske reaktioner. En afgivelse betyder en stigning i oxidationstallet, og en optagelse af en elektron betyder et fald i oxidationstallet. Oxidationstallet det angives i romertal, der går fra 1 til 7. Det er både positive og negative tal. Her vil vi vise, hvordan man afstemmer en redoxreaktion. Når man skal afstemme en redoxreaktion, er det lettest altså at starte med oxygen og hydrogen, fordi at de som næsten altid har oxygen næsten altid har minus 2 i oxidationstal, og hydrogen næsten altid har plus 1 i oxidationstal. Her har vi så puttet oxidationstal på, og vi kan se, at vi har puttet 2 over vores oxygen, minus 2 over vores oxygen, og fordi der er 3 af dem, så bliver det til minus 6. Og fordi at hele sulfitionen skal slutte på minus 2, så bliver vores S herover plus 4. Og det kan man også se her, har vi gjort det samme med permanganationen, at oxygen, der er 4 af dem, så det bliver så 8 minuser. Og den skal bare have en negativ ladning, så mangan den bliver til plus 7. Og igen herover det samme som før, at vi har oxygen, og der er 4, og det giver så 8 minuser, og den skal slutte på minus 2, så derfor så skal S'et have plus 6. Og til sidst der har vi manganionen, og den har en positiv ladning på 2, og derfor er oxidationstallet plus 2. Nu finder vi så stigning og fald, så man kan se, hvad der er blevet oxideret og reduceret. Og vi kan se, at og det er S, som der er blevet oxideret med 2, og mangan, som er blevet reduceret med 5. Og man afstemmer ved at finde en fællesnævner, så her har vi brugt 5 for S, og ja, så det bliver 10. Og 2 for mangan, fordi så bliver det også 10. Og her har vi så sat det ind. Foran alle S'erne, der har vi sat 5 foran, og foran alle Mn har vi sat 2. Så skal vi til at finde ladningen i redoxreaktionen, og det gør man ved at tælle dem på begge sider. På venstre side herover har vi minus 12 i alt, og herover på højre side har vi minus 6. Og for at få det til at passe, så kan man bruge H+-ioner, fordi det er det, man plejer at afstemme med i en sur opløsning, som vi har fat i her. Så derfor så sætter vi 6 H+'er på herovre på vores venstre side, og så slutter ladningen på minus 6 på begge sider. Når man har fået ladningen til at passe, så tæller man alle ordene på begge sider for at se, om de stemmer. Og her der har vi på venstre side har vi 23 ord, fordi der er 15 her og 8 her. Og over på højre side, der har vi 20 i alt, fordi der er 20 ord her.
Så det stemmer jo ikke, og derfor så kan vi afstemme med vand over på højre side her, og putte 3 H2'er på, så vi har 23 ord på højre side også. Ord på højre side. Og nu her til sidst vil vi så tælle vores H'er for at se om det hele passer. Hvis det ikke passer, så har vi ikke afstemt vores redax-sektion rigtigt. Så her er der 6 H'er, og herover er der 6 H'er, så det passer. Nu vil vi så kigge lidt på selve forsøget og fremgangsmåden til det. Det vi skal bruge, det er et lille bæreglas, en spatel, en brøndplade, dråbepipetter og indikatorpapir. Og af kemikalier, der skal vi bruge natriumsulfit, kaliumpermanganat, hydrogensulfat og natriumhydroxid. Vi starter med at lave en venlig opløsning, som vi laver med noget natriumsulfit. Og derefter så laver vi redax-reaktion. Først i en sur opløsning, som den vi lige har afstemt. Så laver vi en redax-reaktion i en let basisk, næsten neutral opløsning. Og til sidst laver vi redax-reaktion i en basisk opløsning og ser hvad der sker. Først så blander vi her noget natriumsulfit med ca. 10 ml demineraliseret vand. Her starter vi så med at tage ca. 3 dråber af den opløsning mellem demineraliseret vand og natriumsulfit, hvor vi drypper 3 dråber i hver hul i vores bundblad, hvor vi vil lave de 3 reaktioner. Her starter vi så med at gøre vores første opløsning sur. Det gør vi ved at tilsætte hydrogensulfaten. Putter vi lige en dråbe i, og så bliver den sur. Og det kan vi simpelthen se ved at vi tager en lille dråbe af opløsning og putter på indikatorpapir, som man kan se er blevet ret sur. Her tager vi så noget kaliumpermanganat ned i vores sure opløsning, da det jo er hvilke typer manganforbindelser der bliver dannet i vores forskellige pH opløsninger. Her bliver den helt gennemsigtig. Nu vil vi så putte vores kaliumpermanganat ned i vores opløsning uden noget inden. Det er den vi kalder let basisk, næsten neutral, da natriumsulfit i sig selv er en lille smule basisk. Og der kan vi se at vi får en lille smule bundfald, og vi får sådan en brunlig farve. I den sidste opløsning her kommer vi noget mere natriumhydroxid i vores opløsning for at gøre den mere basisk. Og vi tjekker den lige, om den er basisk ved at komme den på noget pH indikatorpapir. Og det er den. I vores meget basiske opløsning kommer vi igen noget permanganat i, for at se hvordan den reagerer. Laver en redax-reaktion i en stærk basisk opløsning. Og her kan vi se at den bliver sådan grønlig. Her har vi så reaktionsskemaerne for alle 3 forsøg. Vi kan se i den første hop, at det var der hvor vi havde den sure opløsning. Der ændredes reaktionstallet for mangan. Det bliver reduceret med 5. Gik fra 7 til 2. Og derfor blev der dannet manganionen, som er farveløs, som også passede med det vi så i vores forsøg. I den let basiske opløsning, der ændrede mangan sig med 3, der blev reduceret i oxidationstal, hvilket gjorde det til en manganoxid. Og det er det der dannede bundfaldet, det er sorte brune bundfald, da det er et tungt opløseligt salt. I den meget basiske opløsning vi lavede, der blev mangan reduceret med 1, hvilket gjorde det til
en manganation, og det var derfor, vi fik den grønlige farve. Vi kan derfor konkludere, at det har noget at gøre med, hvilken pH-værdi, som manganioner kommer ned i, for at se, hvilken manganion det bliver til. Hvis den kommer i en sur opløsning, så bliver det næsten altid til en almindelig manganion, som er farveløs. Hvis det kommer i en næsten neutral opløsning, så bliver det til en manganoxid. Og hvis det kommer i en meget basisk opløsning, så bliver det til en manganation. Det har jo så at gøre med, hvilken manganforbindelse det er, hvor meget oxidationstallet er for mangan, som vi også kan se her. Hvis de har de her forskellige oxidationstal, så er de også de her forskellige manganioner.